Mit navn er Mette Møller, og jeg er erhvervspsykolog og har arbejdet de sidste næsten 20 år, især inden for børn og unge. Jeg er med til at arrangere den her konference, fordi jeg i mit arbejde, når jeg arbejder med både ledere og organisationer og grupper af forskellige størrelser, møder en længsel eller en søgen eller et behov for at finde nye veje i forhold til fremtiden, nye måder at møde fremtiden på. Det behov og den længsel har jeg bidt mærke i, og jeg har lyst til at gøre noget for at undersøge, hvad det handler om. Mit navn er Sten Hildebrandt. Jeg er professor på Handelshøjskolen Aarhus Universitet, og jeg er med til at arrangere konferencen af de samme grunde, som Mette her taler om. Hvis jeg skulle stramme det, så kunne man sige, det danske samfund, mange danske virksomheder, mange danske kommuner er, om ikke i krise, så i store vanskeligheder. Og det er vanskeligheder af en anden art end, skal vi sige, traditionelle driftsproblemer. Og det vil sige, det er strukturelle problemer. Det er problemer, som handler om, at nogle af fortidens udmærkede svar ikke længere dur. Og der er behov for nytænkning, der er behov for nye svar, der er behov for nye strukturer. Og det vil sige, at det vi forsøger med konferencen, det er at skabe nogle åbninger. Det er at forsøge at skabe nye former for møder med fremtiden, hvor mennesker kan være kreative, hvor mennesker kan være nysgerrige, og hvor vi derfor kan skabe basis for at udvikle nye former for strukturer, nye former for virksomheder, nye former for samarbejde. Med basis i de mennesker, i de kulturer, der er i virksomhederne, eller i kommunen, hvis det er en kommune, der handler om, eller til syvende og sidst det danske samfund som helhed. Ja. Alting afhænger jo af måden, som vi er sammen på. Og det, som min erfaring viser, det er, at når vi begynder at tale om fremtiden på denne måde, som Sten beskriver, og når vi begynder at undersøge, hvad det egentlig er, vi finder bæredygtigt, så kommer der helt andre ressourcer frem, både i det enkelte menneske og i organisationerne, men der kommer også en anden type løsninger frem. Det er min erfaring, at de løsninger, der kommer frem, når vi arbejder med tingene på sådanne måder, at de er meget mere bæredygtige. Og det synes jeg, vi har en forpligtelse til at lytte til, og jeg synes, vi har en forpligtelse til at beslutte ud fra den type løsninger, i stedet for fortidens. Bæredygtighed er jo et af de centrale ord for hele konferencen, og noget andet, som i den forbindelse er centralt og meget interessant, det er, at konferencen får besøg af den tysk-amerikanske forsker Klaus Otto Scharmer, som er kendt for teorien og bogen vedrørende teori U. Og en del af konferencen kommer til at handle om, at Scharmer kommer og præsenterer sin teori, sine centrale begreber og nogle af de erfaringer, som Scharmer har med at arbejde i ulande, i gamle industrisamfund, i offentlige og private virksomheder med sine begreber og den særlige måde, som disse begreber lægger op til at møde fremtiden på og arbejde med fremtidens potentialer, i stedet for at arbejde med de gamle svar. Og med inspiration i den indsats, som Otto Scharmer har gjort allerede, kan vi også tilbyde mange andre typer af rum, som er undersøgende og udforskende og åbnende for, hvilke svar det er, vi finder mulige ud fra fremtidens udfordringer. Så vi glæder os meget til at byde ham velkommen her på Aros.